og velkommen til video. I dag der er min veninde med, Naja. Og i dag der skal vi lave en, hvor Siri bestemmer. Ja, og vi går sådan lidt i gang med den første. Men det er en mus, eller en julemand, eller man selv bestemmer. Og vi fik selv bestemmer af tre. Så ja, det gør vi. Så vi er i gang med at tegne lidt. Jeg skal i gang med at tegne en menneske med et bøjle. Så, ja. Det er ikke for at gøre grej med den der bøjle. Altså, det er bare, ja, jeg har vi godt at prøve at bøjle, så jeg kan tegne. Så nu kan jeg løbe det. Og det kan nok godt tage lidt lang tid. Men vi skal nok så godt vi kan. Sådan, den er færdig. Jeg er ikke færdig. Nej, den er færdig. Sådan der, den er færdig. Jeg er ikke færdig lige. Minus. Okay, nu er det her min. Så skal vi vælge igen, og den første, det er nok en kanin, og så den anden, det kan være sådan en her, og der kan vi kigge efter dem, mailbind, og så den sidste, og så bestemme. Så den gang kan være bare et eller to, lige for to. Siri, vælg dig for et til tre. Hvorfor er det ikke sådan, at man møder det, fordi kameraet ikke er så stort? Nogle gange der er jeg ikke med, men jeg sidder bare lige her. Shit. Vi skal tegne sådan en her. Ja. Shit. Siri, jeg kan ikke lide dig mere. Det kan jeg heller ikke. Og vi skal have noget i baggrunden, fordi det er der en dag. Så i dag. Så yes. Okay, nu skal vi bare prøve at tage en sådan her. Ja, så det. Okay, vi stiller mig bare lige her. Ja. Så det er sådan. Det er sådan. Og man skal også skrive ligesom det, der står på den. Så, ja. Okay. Men jeg kan jo ikke se det. Nå, sådan der. Fordi jeg holder den mod mig, ja. Der vil ikke kunne se det. Så det var lige. Det er ikke fordi, den var stor lige der. Og det er en mormor, jeg købte, så jeg ved ikke helt, hvor han har købt den hen, så I behøver ikke skrive, hvor han har købt den og sådan noget. Det kan jeg ikke fortælle jer, fordi det ved hun ikke, så det er måske lidt svært. Okay. Jeg skal altså ikke skrive det hele. Jo, man skal altså nærmest ikke. Altså, nu er jeg snart færdig.
det hele kan ikke være på min. Nå, nu er den er større. Der må jeg kigge på den meget. Ja. Kan de tage en detalje på? Min mand siger ikke, fordi hun er 19 år lang, så nogle gange. Det er faktisk lige sådan. Men hun skynder sig. Det er fordi, jeg er ikke så god til, når jeg skal skrive mig, så jeg kan ikke, så jeg er ikke så god til at gøre det lige hurtigt. Altså, min den blev faktisk lidt god. For så jeg har til at skynde mig. Det er jo nødt til det her. For det ser ikke. Nej, hvad er det? I kan se for os. Okay. Altså, I kan lige se forskellen bagefter på dem. Jeg tror nok godt, jeg vinder. Men jeg kan jo ikke se det, de der er så små. Nå, derfor. Okay, hvad er den også? Jamen, jeg er nået til den sidste. Hey. Nej, jeg er nået til den sidste. Ja, jeg er nået til den sidste. Okay, D, nej, A, D, E. A. A, D. A, D. E. E. Mellemrum. Mellemrum. I, N. I, N. Mellemrum. G. E. R. M. A. N. Y. Okay. Okay, nu skal I se, hvad hun... Okay, hvad er det, skal I? Ja. Prøv lige at se. Og så prøv lige at se plasmin. Den er så rigtig god for jeres tage detaljer. Det tror jeg, jeg vinder. Og så prøv lige at se den her. Hende har tegnet noget ekstra. Lad os prøve at se. Så. Det tror jeg, jeg vinder. I går her på hjørnet, lidt længe. Jeg ved ikke, om det kommer sådan lidt. Jeg ved ikke, om det kommer. Men det er fordi, jeg lige skal se den. Åh, jeg har lidt den. Jeg kan bare skrive noget i kommentaren. Hvad fint, jeg synes, jeg skulle blive den. Men nej. Kom og orange. Ja. Nu skal vi igen, og den første ting, det er en panda. Og så skal det være en kanin, og så må vi skrive. Og hvis I vil have Laura, så skal I bare skrive L. I stedet for, man skal skrive hele navnet. Man skal faktisk bare skrive Laura. Okay. Siri, vil jeg tage fem til tre? Naturligvis. Okay, vi skal have en panda. Og her det bliver den sidste tegning. Fordi vi vil jo godt vise, at den tegning, vi har tegnet i dag. Fordi at jeg har sådan en panda her, så er det kun mig, at se kvinden. Fordi at, ja, fordi så kan vi se, vi kan finde noget uden, som jeg kan være. Hvorfor må jeg ikke se på den over? Det må du også godt. Så må bare have noget. Fordi jeg rykker mig frem tilbage, det er også fordi, at jeg lige skal se, hvordan det er, nu skal jeg tættes. Yeah.
det er lærke, fordi at det er ikke rigtig lærke. Så har vi fandt med den her. Må jeg se den. Nu tager vi den væk, fordi så skal vi se den. Ja, men der var jeg jo ikke færdig med den. Hvor mangler du? Du mangler ikke så meget. Så kan jeg da tage den. Det her er min. Hvad skal den? Og Naja, hun er bare til at tage med den. Men min er sådan, jeg synes, at den vinder så meget. Så prøv lige at se på Nayas. Prøv lige at se. Den. De er ikke virkelig en. Nu skal jeg til at vise dem. Og ja, det er alle de tegninger, vi har tegnet hele dagen i dag. Og jeg vil så min fast, så jeg kan få den her. Og så er det den der. Og så er det. Der var jeg blevet med. Gør det med den her tegning. Den viser jeg. Skal den? Ja, den er her. En mus. Og så en. Baby, en ko, en hus, en skildpadde, og en kanin, og en kat, og så en kæmper. Så nej, når jeg den her, men den bliver jeg bare ikke færdig med. Så, og så har jeg lavet denne her strømpe, og så har jeg lavet denne her, det kommer til at være om det indenfor. Og så har jeg lavet denne her tøjning, den er opgrøn, men jeg ved aldrig, at min tøjning er grimme. Og så har jeg taget den her mega grimme mus. Skal jeg vise den? Ja. Ja, så fortæller jeg. Og det her, det er en mega grim fugl. Og det her, det er en mega grim baby. Og det her, det er en rigtig flot tegning til Laura. En kanin. Og det der, det er en kanin. Ja. Og jeg skal alle sine tegninger. Og med min udhælgen. Det må jeg ikke. Så ja, det var alt for den her video. Jeg håber, at nytter, og ja, alt det der. Så vi kan have en fast og kommentere og subscribe, så vi ses i næste video. Hej!